så sker der nemlig noget meget specielt nu, Helsingør. Noget helt specielt sker der. Vi har jo gang i en længere Danmarks-turné, og på noget af den har vi haft selskab af vores support act, vores opvarmningskunstner, Christian Hjelm. Var der nogen, der så ham? Hvad sker der? Hvad sker der med at have sådan en stemme? Han er en fantastisk fyr. Vi elskede hans musik, før vi tog ham med. Det var derfor, vi tog ham med. Men nu er vi også kommet til, jeg vil faktisk sige, at elske ham. Fordi vi har kørt rundt i en turbus sammen. Kun solo har han jo været med os. Så han har kørt rundt i vores turbus sammen med os og blevet nærmest en del af bandet. Og vi har hængt ud, og vi har kraftedet drukket så mange øl sammen, så jeg kan nærmest ikke. Altså, det har simpelthen været så voldsomt hyggeligt og dejligt at lære ham at kende, og det vil fortsætte resten af livet. Så derfor besluttede vi, at altså, skulle vi ikke lige markere det? Jo! Tænkte vi, det må vi hellere. Og derfor så har vi i aftens anledning lavet en version af vores sang Fem Rum, som handler om, hvad det betyder at være fælles. Fælles om at spille musik, fælles om alt muligt kan det være, men i det her tilfælde musik. Og så har vi faktisk besluttet, at Christian kommer og hjælper os med at synge med på den helt særligt til ære for jer, for det sidste aften er det med. Så giv en stor hånd til Christian Hjelm! Sommerdag. 2, 3, 4.